og velkommen til talkshowet Oplysningen. Aftens tema er Dansk Folkeparti, og mit navn er Sara. I dag har vi været så heldige at få to politiske eksperter i studiet, Emma og Andreas, og Dansk Folkepartis formand, Kristian Thulesen Dahl. Først så vil jeg lige starte med at spørge dig om noget, Kristian. Hvordan synes du, det er gået med partiet, siden du har taget over som formand for PIA? Jamen, jeg synes, det er gået godt. Det er selvfølgelig altid svært at tage over fra et ikon, som Pia Kjærsgaard jo har været i mange år i dansk politik. Men jeg synes stadig, at vi står stærkt og kæmper for at få så meget indflydelse på den politik, der bliver lavet her i Danmark. Og hvordan synes I så, at det er gået for formand Kristian Thulesen Dahl? Jamen, som Kristian siger, så har han haft et kæmpe ikon, at skulle leve op til med forhenværende formand Pia Kjærsgaard. Men indtil videre, så har han gjort det glimrende. Hvis man kigger udelukkende på vælgeropbakning, kan man kun sige, at det er gået fremad for Kristian Thulesen Dahl og Dansk Folkeparti. De har været helt usynlige, når det kommer til forhandlinger. De trækker sig meget hurtigt fra finanslovsforhandlingerne, har været meget usynlige i hele debatten om kontanthjælp og SU. Men vælgerne har kvitteret ved, at det er en yngre mand, som er kommet til posten. Der var lige et lille kompliment til dig der. Jeg har fået indsendt nogle spørgsmål fra vores seere, og det første går til jer. Hvordan vil I beskrive Dansk Folkepartis ideologi? Dansk Folkeparti er det parti i Folketinget, der gør mest ud af, at de ikke sætter sig bås med en bestemt ideologi. Man kan selvfølgelig gå ind og analysere deres forskellige politiske holdninger, og så sætte en ideologi på dem hver især. For eksempel ved menneskesyn, der er det meget svært at sætte præcis menneskesyn på Dansk Folkeparti. Fordi de går meget ind for, at der er det her hierarki, for eksempel med den patriarkalske familie, som klart er konservatismen. Men alligevel så gør de også meget ud af at hjælpe de svage i samfundet, for eksempel som de ældre, hvilket klart er mere socialistisk. Og derudover, hvis man ser på et andet, som er frihed, så går de også meget ind for, at man har en stor frihed, men samtidig så skal det også være under ansvar, da man har et ansvar over for sine medborgere, og man skal tænke på hinanden. Det vil sige, at det er altså positiv frihed, at det er positiv frihed til noget, man må have lov til at gøre noget, hvorimod negativ frihed er frihed fra noget. Hvis man så kigger på lighed, så mener Dansk Folkeparti per definition, at alle er født med lige muligheder, men at der naturligvis er nogen, der har større udfordringer og problemer hen i livet, og dem skal man hjælpe. Så det er lidt svært at sætte en bestemt ideologi på det, men det kunne nærme sig socialismen. Hvis man kigger på statens rolle, så mener Dansk Folkeparti, at man skal have en stor og stærk stat, der kan tage hånd om de svage stillede, særligt de ældre, som Dansk Folkeparti kæmper utrolig meget for. Derudover mener de, hvilket er socialistisk. Derudover kæmper de også for meget politi og meget militær, så vi er klar til at kunne forsvare os om nødvendigt. Det er måske lidt mere konservativt. Så hvis man skal sætte sådan en overordnet ideologi, altså hvis man skal, så vil Dansk Folkeparti nok mest nærme sig konservatismen med en blanding fra nationalkonservatismen og socialkonservatismen. Hvis nu man så skal kigge lidt på deres smertesager, Kristian, Ja. så kan vi jo se, at I har været vant til de sidste 10 år at præge finansloven. Men her i 2013 har I ikke sat noget aftryk på den. Hvordan kan det være? Jamen, vi havde et rigtig godt samarbejde med den tidligere VK-regering. Men der er simpelthen nogle ting i denne finanslov, som vi ikke kan stå inden for. Og der tænker vi specielt på udlændingepolitikken, hvor vi blandt andet mener, at pointsystemet skal genindføres, fordi vi mener, at vi er nødt til at sortere i de indvandrere, der kommer ind i landet, da vi jo er i en finanskrise, og derfor ikke har råd til at tage flere folk ind, som ikke bidrager til samfundet. Derudover er der også noget retspolitisk, som vi ikke er helt enige med regeringen i. Vi lever i et dejligt land, men specielt de ældre og mange kvinder lever i frygt for at blive overfaldet eller noget hjemmerøveri. Og det skal der simpelthen gøres noget ved, og derfor vil vi have meget strengere love, så vi kan få straffet dem. Det skal ikke være den danske befolkning, der lever i frygt, det skal være de kriminelle. Til tredje og sidst mener vi også, at regeringen skal se noget mere på dyrevelfærden. Det er simpelthen ikke, vi ser alt for mange, for eksempel grisetransporter, hvor grisene lever under kummerlige forhold i flere dage ad gangen.
hvor de nærmest går oven i hinanden og sover i deres eget afføringer og til sidst begynder at spise af hinanden. Og vi skal simpelthen kunne give dyrene nogle gode leveforhold. Ja. Så det er egentlig derfor, at vi ikke kan sige ja til årets finanslov. Vi har jo tradition for her i showet at analysere vores partier ved hjælp af 2 modeller. Og den ene er Molins-modellen. Hvordan vil du bruge den på Dansk Folkeparti? Jamen, Molins model der går meget ud på, at man analyserer en bestemt case om, hvordan partiet har taget en holdning til et bestemt standpunkt. Og vi har valgt at tage fat i pointsystemet, som Dansk Folkeparti fik indført, men selvom de nu er afskaffet igen. Og de valgte simpelthen at lave det her forslag på baggrund af deres egne interesser. Det var altså interessefaktoren, de spillede rigtig meget på, fordi de har den her interesse i at have en meget stram udlændingepolitik og lave en færre indvandring til Danmark. Man kan også vælge at se på opinionsfaktoren, hvor det også spiller en stor rolle. Dansk Folkeparti henvender sig til utrolig mange danskere. Utrolig mange danskere er bekymrede for, at folk med anden etnisk baggrund, folk med anden kultur, folk med anden religion vil overtage Danmark i løbet af alt for få år. Det sker desværre, fordi der er folk med anden etnisk baggrund, der laver alt for meget kriminalitet. Og derfor henvender Dansk Folkeparti sig til de mange danskere, som ønsker at bevare vores samfund, som det er lige nu. En anden model er Strøms model. Hvordan vil du så bruge den? Jamen, Strøms model der går mere på, at man ser på partiet sådan overordnet. Og man har sådan 3 grene inden for Strøms model, som hedder Policy, Office og Voting. Og hvis man ser på DF, så går de meget ind på policy, inden for værdipolitikken. Og policy, det betyder, at man har sine egne interesser frem. Fordi her på værdipolitikken, der vil de kun have deres egne meninger frem, og de nægter at gå på kompromis med dem. Hvorimod man så ser på fordelingspolitikken, der er de meget mere office-orienteret, som handler om, at her vil de gerne have mere magt. Der er de meget mere villige til at gå på kompromis med et forslag. En anden ting, der er vigtigt at snakke om, når man analyserer partier, det er jo deres skillelinjer. Hvordan står Dansk Folkeparti der? Jamen, Dansk Folkeparti på den værdipolitiske skillelinje, der er de helt ude til højre. Det er det mest højreorienterede parti inden for værdipolitik i Danmark. Hvorimod man så kigger på fordelingspolitikken, der er de meget mere midtersøgende, men de ligger stadig lidt mere over mod højre. Og hvad så til sidst? Hvad med vælgerne? Hvem vil stemme på Dansk Folkeparti? Dansk Folkeparti har altid været tradition for, at det er arbejderne, dem med lavest uddannelser, eller ingen uddannelse for så vidt, det er de ældre, og det er dem, som måske frygter, at vores samfund det kan ændre sig i løbet af meget få år, hvis vi fortsætter den store indvandring. Tak for